Hovedemnet er islam, og søjlen er salat. Så hvis du ikke har søjlen, kollapser din islam. Så den eneste form for kontakt og den eneste form for forbindelse, du har med din skaber, vil blive afbrudt. Og den eneste form for kontakt, du vil have, det er med skabninger, som også er afhængige af at have kontakt til skaberen. Salat er den eneste form for tilbedelse, man ikke kan på kompromis overhovedet, under ingen omstændigheder. Vi har for eksempel at faste. Hvis du er syg, så skal du ikke faste. Hvis du ikke har penge, så skal du ikke tage på pilgrimsrejse. Undtagen salat. Du skal lave salat under alle omstændigheder. Hvis du ikke kan stå op, skal du gøre det, mens du er siddende. Hvis du ikke kan gøre det, mens du er siddende, skal du gøre det, mens du ligger ned. Hvis du ikke kan bevæge din kropslem, skal du gøre det med dine øjne. Hvis du ikke kan bevæge dine øjne, så skal du gøre det i dine tanker. Og hvis du ikke har vand, så kan du gøre det med sand eller sten. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han har gjort det meget, meget obligatorisk, og den højeste form for obligatoriske tilbedelser. Allah subhanahu wa ta'ala, han har beordret os. Og salat er den eneste form for tilbedelse, og den eneste ting, som Allah subhanahu wa ta'ala har beordret direkte fra ham til hans elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Under rejsen til Isra al-Mi'raj, da Allah subhanahu wa ta'ala beordrede profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam til at bede 50 gange om dagen, hvor profeten han fik det ned til 5 gange. Se hvilken barmhjertighed Allah subhanahu wa ta'ala. Vi får den samme belønning for 50 bøn, og vi får det samme belønning, hvis vi beder 5 gange. Nøjagtigt det samme belønning. Subhanallah. Og det med at have mangel på kontakt til Allah. Vi har set, når vi går på gaden, og vi møder en person, vi ikke har mødt længe. Man er lidt flov for at hilse på personen, fordi man skal ikke komme på undskyldninger, fordi man ikke har ringet. Man har været meget dårlig til at ringe til den person. Så begynder man at tænke på nogle undskyldninger. Subhanallah. Vi er flove over medmennesker, ligesom os. Og vi er flove så ikke, eller nogen af dem, flove så ikke, når de tænker, jeg har ikke bedt i en uge, eller 2, eller 3, eller 4 måneder. Jeg flover mig ikke over det. Eller tænker, fint, jeg gør det i morgen. Jeg starter i morgen. Det starter på den her dag. Beder 2 gange, og det er rigtig god samvittighed. Jeg kommer til at fortsætte, jeg kommer til at bede 5 gange i dag. Efter det bede 2 og 3 gang, og det mangler 2 gange. Og så begynder der stormskaber at komme, og klokken er blevet mange, og de skal lægge sig til at sove. Så vælger de at sove og tænker, fint, jeg starter på en frisk i morgen. Næste dag, nøjagtigt det samme. Det beder 2 eller 3 gange, finder fint, den er allerede ødelagt. Jeg starter på en frisk i morgen. Subhanallah. Og hvor lang tid vil du udskyde det? Hvor lang tid vil du udskyde at have kontakt til din skaber? Hvor lang tid vil du udskyde at sige alhamdulillah? Du vil takke Allah subhanahu wa ta'ala, den almægtige, som har givet dig alt det du har. Allah subhanahu wa ta'ala han siger, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. At salaten fjerner dig fra al form for al-fahsha, det er zina og alt det der hører under det. Zina det er utugt, og at man har sex ud for ægteskab. Det fjerner dig fra alt det. Og al-fahsha'i wal munkar. Munkar det er al form for synder, hvor du synder mod Allah subhanahu wa ta'ala. Wal baghi det er at du gør andre fortræd. Alt fra fysisk vold til psykisk pres til ord som sårer mennesker. Allah subhanahu wa ta'ala han siger: Aqim as-salata liduluki ash-shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-fajr. Du skal lave salat til når solen er lige stået op indtil den mørkeste del af natten, og det her bevis fra Qur'an, at man skal lave salat 5 gange om dagen. En varm sommerdag, en gruppe unge mennesker, der sidder og spiller fodbold, den ene dag, og den anden dag, og den tredje dag, og den fjerde dag. Og iblandt dem var der en ung mand, der gik meget, meget op i at udføre sin salat på den bedste mulige måde. Det var en rigtig, rigtig god kamp, og det stod lige, og den her person valgte at forlade den her kamp, fordi han kunne mærke, at der er en halv time til dog, der vil gå ind. Han sagde til ham, undskyld gutter, jeg bliver så smut nu, fordi jeg skal lige nå at lave salat. Det siger sig, vent. Vi spiller lige sidste mål, og sidste mål vinder. Det siger, nej, undskyld, jeg skal lige gøre mig klar. Jeg skal lige hjem og tage bad og lave wudu og klæde mig pænt på, for jeg skal møde min skaber nu. Han er på vej hen mod bilen, og imens han ser bilen, han får sin stik i brystet. Han lægger sin arm på bilen og tager hovedet ned.
Og hans medspiller kigger på ham og tænker, hvad er det, han laver? Hvorfor læner han sig op i bilen sådan der? Og han gør det i flere minutter, og de er blevet med at kigge på ham og tænker, der er noget galt, vi er blevet til at gå over til ham. De går over til ham og kigger på ham, og han havde, imens han lukkede sine øjne, har været i gang med at miste bevidstheden. Lige pludselig så faldt han. De kigger på ham, helt død. Ikke en form for liv i ham. Ringer til hans familie, kommer til ham, vi ved ikke, hvad der sker med din søn. De tager ham, kommer ambulancebilen og tager ham, og imens de er på hospitalet. Den afdødes mor kommer og kigger på ham, og ryster i ham, rejs dig op, du er ikke død. Du skal giftes næste uge, din kone kommer. Hun var fra et andet land, hun tænkte, din kone kommer i næste uge, du er ikke død, rejs dig op. Hun kan ikke forstå, at din søn forlod den her verden. Subhanallah. Det her er et bevis på, at hvis man elsker at møde Allah, Allah vil elske at møde en. Han møder Allah i den situation, han døde i. Han var på vej for at gøre sig i det fineste stand for at møde Allah subhanahu wa ta'ala. Han vil klæde sig godt på. Og vi har altid set det gennem tiden. For eksempel, når man skal til en jobsamtale, så gør man sig i det fineste stand. Man laver lige middagsskilling og en rød butterfly og pusher skoene og fjerner oversnegl, og så går man til den her jobsamtale. Men når man skal møde Allah subhanahu wa ta'ala, man udskyder en dag eller to, 3, 4, 5 måneder, og fint, det skal nok komme på et tidspunkt. Jeg skal nok lave salat på et tidspunkt. Jeg udskyder det. Du udskyder at have kontakt med Allah subhanahu wa ta'ala. Vi bliver irriteret, når vi ikke har forbindelse på vores telefon, fordi vi kan ikke ringe til vores venner. Vi bliver irriteret, og det er galt en dårlig dækning, jeg har på min telefon. Så jeg kan begynde at tænke, okay, jeg skal opsige det her abonnement. Jeg skifter til et andet selskab, fordi jeg ikke har kontakt. Prøv at forestille dig, Allah han siger, at han vil gerne have, at du skal lave salat, fordi Allah han vil gerne have kontakt med dig. At du afviser at have kontakt med din skaber. Ham, der har givet dig alt, og du afviser og giver afkald på at have kontakt med din skaber.